Jeg hedder Esben Fuglsang. Jeg er HR-chef i Recover i Danmark. Recover er en industri- og skadeservicevirksomhed, der dækker i hele Norden. Det er Danmark, Norge, Sverige og Finland. I Recover har vi defineret et formål, som hedder, vi vil være Guardians of Everyday Life in a Sustainable World. Eller med andre ord, så vil vi bringe vores kunder hurtigt tilbage til hverdagen på et bæredygtigt grundlag. Digitalisering går hånd i hånd med bæredygtighed i vores verden. Vi vil digitaliseres for at blive endnu dygtigere til det, vi gør, for at frigive de ressourcer, vi har ude i vores organisation til at gøre mere af det, de er gode til. Det, der fik os til at investere i et HR-system, var, at vi gerne vil være sikre på, at vi var effektive i vores processer. Og det er alt lige fra onboarding til offboarding og der midt imellem. Da vi kiggede efter leverandør til vores kommende HR-system, der fokuserede vi i høj grad på at få en leverandør, som havde noget bredde og noget dybde. En leverandør, vi kunne samarbejde med på den lange bane. En leverandør, som havde noget dybde i den måde, de tilgik HR på. Det fandt vi ved Catalyst One. Jeg hedder Signe Libak og er HR- og kommunikationskonsulent hos Recover. Og jeg har det brede HR-ansvar ind mod den danske afdeling. Catalyst One er rigtig vigtigt for Recover, og det er det, fordi det faktisk er vores master datasystem. Det vil sige, det er her, vi har alt vores vigtige information, og det er det system, der sender den information videre ud til vores andre systemer. Som så mange andre virksomheder, så har vi rigtig mange forskellige IT-systemer, og det kræver meget manuelt arbejde at skulle opdatere alle de her IT-systemer. Men det, der er smart på Catalyst One, det er, at vi har en masse integrationer ud mod vores andre systemer. Systemet har givet os styr på vores processer, blandt andet med de her workflows, der er helt naturlige i systemet. Og det gør, at vores ledere har noget self-service. De kan selv sætte en onboarding-proces i gang, og de er ikke i tvivl om, hvad de skal inde i systemet, fordi at det hele kører bare digitalt. Noget af den effekt, vi kan se ved at benytte Catalyst One som HR-system, det er, at vores digitalisering, vores compliance og måden, vi tænker processer ind i vores hverdag på, er blevet meget bedre. Det bedste ved Catalyst One-systemet, det er, at det ikke kun er et HR-system, det er også et medarbejdersystem. Det vil sige, at det skaber en masse værdi ude i min organisation. Ikke kun hos mig, men også hos vores medarbejdere og hos vores ledere. Samarbejdet og relationen til Catalyst One vil jeg beskrive som rigtig godt. Jamen, jeg vil nærmest beskrive det som venskabeligt. Og vores Custom Success Manager, jamen, han er rigtig dygtig til at udfordre os og tænke på udvikling. Og hvordan kan vi hele tiden optimere og gøre os bedre? Vi bidrager rigtig meget til Catalyst One, og de lytter rigtig meget. Og når vi får noget i retur, så er det noget, vi kan bruge til noget. Det er noget, der passer ind i vores forretning. Det er noget, som er tilegnet Recover som virksomhed, og ikke bare en one size fits all. Hvis jeg skulle give et godt råd videre i forhold til integration af et HR-system, så vil jeg sige, forbered organisationen på det. Forbered lederne, inddrag nogle ambassadører, og så sikre den rette kommunikation til den rette tid er til stede. Det har været alfa og omega i vores tilfælde, og det kan lyde floskel, men det er kommunikationen, der gør forskellen.